1. Hej alle sammen, og velkommen til vores Let's Play, eller Why am I, why am I in this tree? Mikkel, Mikkel, hey. jeg faldt ned i min egen grav. Hvorfor er jeg i træerne, Mikkel? For til vej, hallo. Jeg faldt ned i min egen grav. Og du skal ikke slå, det skal. Nej, undskyld, vi skal ikke slå. Velkommen til vores... Har du tænkt over, hvorfor man kan spise sugarcanes, hva'? Ja, det er faktisk mig, der har tænkt allermest over det. Kom så, drenge. Okay. Mikkel. Jeg vil gerne gå på eventyr. Okay, velkommen til en Let's Play, inden hvis I ikke allerede gør det, en Let's Play om alle mulige random stuff i Minecraft. Oh my god! Boner! Okay. Forkert så udtryk. Bones! Jeg styrer dig lige, Mikkel. Mikkel, han er sgu så glad af Mikkel simpelthen for, at vi skal til at lave den her Let's Play. Og vi har haft problemer, og serveren er hostet af en ven, vi har. Der også har en kanal. Gå ind og tjek videoen. Nej, gå ind og tjek kanalen Cuda Gaming. Cuda Craft. Cuda Gaming. Cuda Craft. Undskyld. Cuda Gaming. Det kommer til at være vores subbox, helt klart. Subbox. Se, det kommer til at stå også der, serveren har lige skrevet det jo. Ja, det var, der har vi, prøv lige, det står lige der. Håber I har det sjovt, hilsen Cuda Gaming. Se, vi optager. Okay, men i hvert fald, vi skal på eventyr, vi skal bygge huset, og vi skal, men først skal vi på eventyr. Okay, begynd at slagte nogle mennesker, ikke også? Nej, ikke mennesker. Mennesker. Begynd at slagte nogle dyr, ikke også? Ja, Mikkel, hvor er du? Jeg skal slagte dyr! Så kylle, hej! Mikkel, jeg slagter grise, ved du godt det? Slagter du? Hvad? Nej, lad være med, Daniel! Jeg har fået pumpkins, allerede! Daniel er lige en tumpe. Okay, og altså, i forhold til, da vi spillede på, på hvad nu det hedder, på vores gamle kanal, MRM Studios, så er det nu mig, der optager. Oh my god! Ja, meget værre kvalitet. Jeg synes, jeg vidste nok lige, vi tiger stille. Men hey, heste! Fedt! Lige så snart jeg finder ud af, hvordan jeg uploader i bedre kvalitet, ikke også, så skal det nok komme. Jeg tror måske, jeg kunne godt finde på at uploade en video som den her i... hvis jeg på et tidspunkt får internet til det, så kunne jeg godt være, at jeg optager den, jeg uploader den i HD. Jeg løber rundt herude på savannen. Jeg har fundet savann, og jeg har fundet heste. Jeg har fundet akacietræer, Mikkel. Det er mega fedt. Og jeg har fundet en ørken. Du har sgu egentlig fundet så meget. Og jamen altså, vi skal snakke lidt om kanalen. Jeg ved det ikke. Igen, vi fortalte i vores update video, hvad der kommer til at ske på den her. Og det her var en Let's Play, og den kommer til at vare sådan hele resten af året. Vi tænker ikke, altså jeg tænker måske, vi laver en sæson 2 til om noget sådan rimelig meget senere. Nu kan jeg ikke løbe længere. Men den kommer i hvert fald til at lappe over nytår, og der kommer altså der kommer til at være nytårsspecial, påskespecial, julespecial, alle mulige former for specials. Dødmands kiste special. Nej, vi har alle mulige specials, du ved. Der kommer sådan nogle specialer, sådan der kommer vi kommer også nogle, der kommer også nogle venner med ind. Fødselsdag special. Mikkel, dem har du nemlig ikke nogen af. Hvad er vi så? Hvad? Vi er naboerne. Jeg har ikke nogen venner, jeg kun brødre. Ja. Yeah. Du er med. Nej, i... Nej, jeg er ikke din bror, jeg er din klon, Mikkel, jeg er din klon. Mikkel, han er de to fejlede kloner af mig. Daniel, han er den mest fejlede. Nej, Mikkel, jeg er ikke klon, jeg er klon. Han er din klon, Mikkel. Noget, jeg undrer mig over, det er, at jeg stadig har et... Hvorfor har jeg et P på... Det ved jeg ikke. Hvad står det for, Mikkel? Jeg kunne lige forestille mig, hvad det stod for. Ja, det var så en... Ja, det... Ja, det. Ja, det. Nej. Nu så jeg nok. Hvem er det i baggrunden? Hey! Det var mig, der fik besøg af min oldemor. Halleluja. Halleluja. Okay, det lyder dårligt. Okay, lige to sekunder. Jeg har fundet noget. Og ved I, hvad jeg har fundet? Jeg har fundet et Okay, det var lige Moody, der lige... Moody? Der lige skulle sætte bro på plads, fordi jeg ikke havde tømt opvaskemaskinen. Sæt bro på plads, hvad? Bare sagde spus og bang så. Nej, jeg fik ingen kylling, og jeg smadrede en masse æg. Det gør man sgu egentlig heller ikke i virkeligheden. Du får ikke kylling, og jeg smadrede ikke. Det ved I, du kan ikke. Kylling, kan jeg ikke ramme den op på bistrød? Jeg har fundet et du ved nok, dem der, ikke? Mikkel, du kan ikke bare løbe uden os? Jo, det kan jeg faktisk godt. Det er jo lige gjort, Mikkel.
Okay. Det er faktisk præcis hvad jeg har gjort, Mikkel. Den er mig. Øj, mand. Jeg har fundet et et tempel, sådan et bitte ørken tempel, der, ikke? Og der kommer til at være regler, og man må godt TP. Men ikke særlig meget. Hvorfor må du ikke, Mikkel, lad være med at TP til mig? Hvad for noget? Lad nu være, jeg har fundet diamond. Har du? Yep. Hvor mange? Jeg kan ikke se dig. 4. Okay, Mikkel, hvordan har du fundet det? Jeg kan ikke se dig, Mikkel. Ja, du har fundet det der ørkentempel. Åh, ja, men vi har ikke engang, altså, vi har ikke engang fundet jer. TNT. Episode 1, og vi har allerede fundet diamond. Næste gang vi finder, hvad hedder det? Næste gang vi finder noget lava, så brænder vi helt just det der TNT. Hej. Ja. Det gør vi. Lad nu være, Mikkel! Det er godt være, at jeg ikke har været med på deres, hvad det, tidligere ting længe. Åh, Mikkel, jeg har ikke med liv. Men jeg kender godt Mikkel. Det har du fortjent, det der. For du. Det er lige, Mikkel, jeg kan ikke komme op. Ja, jeg er da lige glad. og nu må I være, nu må I ikke tro, at jeg er sådan der for Mikkel altid, men nogle gange så er han bare irriterende. Og hvad? Og det er måske sandt, men det er stadig hårdt at høre. Ja, men det er sandt. Det er det, der kaldes. Kan du huske den der gang, det vi spillede sådan med, hvor vi spillede hardcore, hvor vi byggede herinde, Mikkel? Der er lidt af det her uld. Okay, men i hvert fald, vi skal have nået nogle ting, vi skal på eventyr. Daniel, hvor meget mad har du sådan? Daniel! Hvad? Daniel, din krummer over. Hvor meget mad har du? Jeg har hugget 3. Krummerne! Nej, ikke den slags krummer, vel? Mikkel, jeg har hugget 3. Mikkel, vi graver os ned. Nej, vi kan ikke. Mikkel, har du set, hvad tid på dagen det er? Det er zombiesmadretid. Ja, har du svært. Jeg skulle have lavet en fuck. Det bliver en sjov første episode. Og så sidder nede i et fangehul. Jeg er så helvedes hot, og jeg kan ikke gå for det. Oh yeah, you know I'm dance. Så det lukker matey. Okay, jeg bevæger min krop, men min hoved bevæger sig ikke. Jeg dør. Nå jo, jeg fik sådan noget pætte swampy kød, ja. Okay, lag. Okay, det er totalt frame drop at gå ud af i 5 minutter. Hvor er du, din lille satan? Jeg er gået. Du er tæbt, hvis du har lyst. Nej, vi er ikke tæbt. Daniel! Ja? Kommer du ikke hen? Jeg skal så sætte tæbt. Ja. Ja, jeg går mod Daniel. Dejlig svumpig kød. Jeg tæbt her. Til mig. Vi bor lige herinde den første nat. Okay, så løber jeg til. Er der nogen, der har styr på tiden? Aner det ikke. Lad os, siger vi, det er en godt sted at stoppe. Mig, der løber for mit liv. Ikke allerede. Ikke allerede. Åh, det skal bare positionere sig. Hvis man hopper dernede. Så dør du. Jeg har brugt tid på at samle uld, så er der bare masser af uld her. Ja. Du bliver så blevet et i andet, mand. Kan du eventuelt lave nogle ting? Ja, jeg er ikke sult længere. Ui. Nej, ja. Kom nu herned. Halløj. Kom herned. Kom herned. Jeg kan stadig nå dig, Daniel. Ja, det ved jeg godt. Jeg skal lige ned. Street. Sir, please, can't you help? Tror det er dum, Mikkel? Nej, måske. Okay, vi skal lige have lukket alle huller. Jeg tror ikke, du er dum. Jeg tænker bare, du er sådan lettere retarderet. Ej, det glemte vi bare lige. Meninger og andet bullshit er ikke... forholder vi os ikke til, okay? Den hvor du hen? Okay, lad os senge. Lad os lave vores senge. Jeg har 3, hvis det gør noget. Sæt den der skide workbench. She calls out. Sæt workbench, boing. Til folk, som er interesseret, vores taxi-pack, vi bruger lige nu, det er... jeg er egentlig ikke. Prøv lige, jeg har sgu ikke lige tænkt. 30 sekunder set i den her. Jeg har helt glemt, jeg skulle have taxi-pack på, fordi jeg havde lige overset, ikke også? ja, til nu. Det er skuffende, Mikkel. Ja, det ved jeg godt. Den der. Den taxi-pack, ja. Den hedder... Ja, smukke texture pack. Det var... Hot daily. Og jeg kan personligt godt lide den, fordi den er ikke sådan... Altså...
Den er ikke sådan mega anderledes, der nogen, der har nogle torches, fordi jeg tror, vi er... Boing! Nej, på den. På den. Boing! Okay, jeg har lige ting, vi skal have gjort. Daniel, kan du ikke lige snart lave de senge? Jo, men jeg skal lige... Jeg kan godt lige gøre lidt pænt, Mikkel. Nå, Daniel, lav nu bare en workbench boing. En worker boing? Hvad er det, worker boing? Skal I smadre os? Så, nu går jeg ud og smadrer zombier med mine boner. Åh oh, nej. Du er ikke zombie med boner. Lad os bare gå i seng, helt ærligt. Okay, så laver jeg nogle senge. Han laver hul over det hele, mand. Jeg kan kun zombie. Lave... hvor mange senge kan jeg lave? Jeg kan lave én seng. Så skal jeg bruge mere uld. Ja, jamen, vi kan godt skaffe mere uld her. Godt. Jeg er i gang med at få fat i uld. Nu er en farfuld quest, det har sjældt. Det falder jo bare ned, Mikkel. Jo, nej, det gør det ikke. Jeg har alt uldet. Nå, okay. Så giv mig lige det. Ah! Jeg sagde, du ville falde ned. Ja. Jeg har kun mistet 3 hjerter, mand. Hjerter? Oh. Ja. Jeg har kun mistet 3 af mine hjerter. jeg har faktisk tænkt over, at i Minecraft der er... Lad os se, har nej, i Minecraft der er, ved det, mennesket stærkere end katten, fordi at, i Minecraft har man 10 liv, og katten de har 9 liv. Ja, hvor mange senge skulle du bruge? Ja, kun 3. Jeg har lavet 1. Okay, og jeg har faktisk til 2. Yay, jeg vil sove. Okay, Mikkel, og der er Mikkel... Åh, bare det perfekt. Orange uld og sengen er orange. Er det ikke bare fedt? Så kan vi sove rosen ud. Og så tror jeg også, vi ændrer episoden her. Det kan godt være, det er en lidt kort episode, men jeg har simpelthen ikke styr på tiden. Har du gjort lavet en seng til mig? Tak. Så her er mit soverum. Og jeg falder ud af sengen. Godt gået. Daniel, han sover bare alene. Ja. Jeg kan jo en zombie. jeg har også lavet sov. Nej, jeg har lavet plads til jer. Men jeg har en træøk, så den skader nok lidt mere. Det er jo med boner, morgen. Og jeg sover bare. Kom så. Ja, okay, Mikkel. Nej, nu skal I prøve lige komme. I skal lige tage den der. I skal gå ind i båsene her. Jeg har lavet bås til jer. Så I kan sove ind dem her. Hallo. Hvad snakker godt. Vi om? Gå ind den her. I har været til jeres. Min seng kan stå der, og så... Kom der, så kan I have hver jeres sådan sted, og så... Hvor er min henne? Oh. Mikkel, har du min seng? Ja. Vil du godt lige komme her og placere den? Nej, jeg har ikke din seng. Den står over i hjørnet, Mikkel. Hvad? Nej, min seng står ikke her. Så laver jeg en ny til dig, Mikkel. Mikkel, har du min seng? Åh, 2 zombie! Ja, det har jeg. Ja, vil du så godt placere den lige, og være så venlig lige at placere den lige i midten. Jo. Så, tak. Okay. Så kan vi sove. Nå, men det var også alt for den her episode. Vi ses næste gang, og bye bye.